Hej sammen, og hjertelig velkommen til den video. Hvad skal vi? Hej. Ja, hvad skal vi? Vi skulle hente... min onkel. Mors onkel, ja. I lufthavnen. Mm. Og så skal vi bagefter hjem til ollerne. Hjem til ollemor og ollefar. De ved ikke, jeg kommer. Nej. Det er kun mor og far, der kommer, som de ved. Overraskelse. Men vi skal i Bilund lufthavn her snart, og så tage imod Johnny. Så vi tænker lidt, at vi filmer videre derude. Mm. Mm. Du skal også gå ud og vaske dig i hovedet. Ja. Så. Vi ses. Så er vi i lufthavn. Vi er i Bilund lufthavn, så nu skal vi finde ud af, hvor han kommer fra. Ja. Når vi er i ankomst. Det er jo en kæmpe lufthavn. Vi er jo i ankomst. Det er så ikke det. Vi må prøve at finde ud af, hvor fanden vi skal gå hen. Jeg tror, vi skal den her vej ned. Vi må spørge en. Vi må spørge en. Okay, vi har lige fundet ud af, at vi skal helt ned i den anden ende af bygningen. Det var det, jeg sagde. Ja. Flere gange faktisk. Vi skal lære at høre lidt efter, hvad Malika hun siger. Fordi det, hun ved det åbenbart. Nej, der er... Der er spindelvæv. Spindelvæv. Ej, de lader bare ud og kommer ned bort der. Ja, man skal være sød mod dem, ligesom man er sød mod personerne. Ja, præcis. Så. Nå, men så kan vi jo gå ind et sted og få en kop kaffe. Mens vi venter på onkel Johnny. Ja. Jeg tror, jeg kigger lidt efter ham. Ja, vi skal lige finde ud af, hvor vi skal gå hen først. Og så kan vi slappe af med en sodavand. Ja. Det er spændende. Ja, jeg glæder mig. Jeg holder bare øje med, hvor han er. Du skal bare holde øje med en mand med lang skæg og briller. Ja. Ikke? Ja. Så langt, så godt. Fantastisk gang, jeg spiser den her. Hvorfor? Det smager så dårligt. Og især det gule. Jeg plejer også altid, at skrælle den. Så giver jeg det gule til far, og så spiser jeg kun det røde. Er du spændt? Den smager bare... Ja, mor. Ja. Hvad smager det af? Til at se Johnny, eller til at se... Ollerne. Ollerne. Jeg vil også til at se onkel Johnny. Mm. Ja. Men det er jo din onkel. Ja, det er rigtigt. Men du kender ham jo godt, jo. Ja. Det er faktisk gamle arbejdskollega. Ja. Men nu skal tiden bare gå. 12:55, så er han inde. Nu skulle han gerne være inde, fordi den kommer åbenbart ind. 12:40. Bornholm New Time 12:40. Og det siger klokken nu. Så han burde være her. Ja. Lige om lidt skal. Jeg har lidt ondt i maven. Hvorfor? Jeg er lidt spændt på at se ham. Ja, kan jeg godt forstå. Det er langt, som jeg har set ham jo. Det er det faktisk. Det er det faktisk. Det er det meget. Og han skulle gerne komme ud der. En af de to i hvert fald. Så vi pauser lige filmen, indtil de åbner døren. Ja. Kom herover, skat. Kom herover til siden. Vi åbner hver gang, der kommer en ud. Der er den åbne, så... Ej, det var heller ikke ham. Okay. Det var ikke ham, vel? Nej, det ved jeg ikke. Der mangler skægget. Ja. Så. Men lige kan det nu. Ej, det var heller ikke ham. Oh, han manglede, han skulle være lidt tyndere. Ja, så kan han bare lige have skæg. Ej. Vi skal jo lade være med at komme ud nu, jo. Så når der kommer folk ud, jeg ikke kender, skat, så filmer jeg dig, fordi... Mor. Kom lidt tættere på, skøn.
så vi kan se noget. Jeg kan ikke se en skid. Kan du se? Nej. Hende? Ja, jeg siger, kan du se? Nej. Kan du se? Kom så, onkel! Det var i hvert fald heller ikke Johnny. Nej. Det kan man tydeligt se. Hvorfor lader de ikke bare døren stå åbne? Nej. Det er på grund af... Hvad hedder det? Fordi der er døre der, skal. Så der kommer... Luft. Ja, præcis. Vi ser, hvor fin du er imens. Du er så flot. Nu ryk lidt over igen. Hej Camilla. Hej. Hej skat. Hej. Hej Le. Hvad laver du her? Jamen, vi står og venter på min onkel. Ej, hvor fint. Og så fik vi set den her. Ja, vi gjorde. Hej skat. Hvad var det? Det er min veninde fra Bornholm. Var det ikke lidt mærkeligt, siger du? Og du filmede bare. Det var bestemt heller ikke en mand, hva'? Nej. Vil du være rykket tættere på, Malika? Helt derovre. Længere. Der, ja. Så har vi bedre udsyn til, hvem der kommer. Ja. Hej skat. Jeg har mit pas her. Ja. Jeg er blevet gift efter noget vi sagde, ikke? Ja, jeg er blevet gift efter. Hej skat. Jeg skal have nogen, men jeg skal have papir med, så jeg tur ind. Ja. Ja. Surprise! Du er en overraskende skat. Jeg begyndte også at græde, skat. Så var det slet ikke onkel Johnny, vi skulle hente. Nej, det var Maja. Nej. Vi har lavet overraskelse til hende. Det var Maja, skat. Men var der nogle papirer, jeg skulle have med, eller hvad? Nej, vi er i Maja, så hun har til afgangen. Det er så fint. På søndag. På søndag, ja. Ja, det er så fint. Ligger der i. Tusind tak. Ja, selv tak. Kan I komme godt hjem? Jo, tak skal du have. Åh, I to. Jeg græder også. Hua. Og du så hende lige med det samme? Du stod ikke og kiggede efter onkel Johnny? Jeg holder øje med, hvem der kommer ud. Var det en god overraskelse, skat? Du havde slet ikke, fanget, at det var hende, der skulle komme? Nej. Nej. Hvad? Far, du tager en kuffert. Hold da op, den er let. Har du luret den? Lidt. Nej. Lidt? Ja. Hvordan? Jeg var jo hjemme, så jeg hørte dig og Misha snakke. Ja. Nej, det var ikke bare Misha. Det var mig og Misha. Nå. Men du har ikke luret den helt alene. Nej. Ja. Nej. God overraskelse. Så er vi næsten hjemme. Så lige om lidt, så skal Maja se vores hus. Ja. Er I spændte? Ja. Hvad skal I lave i dag?
Vi skal se film og hygge med snacks. Med snacks? Og på McDonald's måske? Ja, nej. Jo. I dag? Nej. I morgen. Hvis I får tid i morgen, for hjemme. I ved ikke, hvad vi skal lave i morgen, så I får nok ikke tid i morgen jo. Vi glæder os, men filmer vi igen i morgen? Vi filmer igen i morgen. Det jeg tænker, vi filmer hele weekenden, men vi slutter filmen af i dag. Lægger den op, starter en ny film i morgen. Nå, hvorfor filmer vi så ikke bare hele weekenden? Nej. Det kommer til at tage 3 timer eller sådan noget at se en video. Det gider vi ikke. Nej. Så den bliver kørt af i aften. Men vi filmer hele dagen i dag. Ja. Og vi har lagt en video op på TikTok på Majas kanal. Og hvad hedder Maja på TikTok? Maja_Kofod4. Hvorfor 4? Det ved jeg ikke. Er du kun 4 år? Ja, det er fordi min storsøster er 03, så jeg er bare 4. Nå, ja, selvfølgelig. Det siger sig selv. Hvad er min skole, Maja? Når man ligger i skole. Der er børnehaven godt, men der er min lille store ting. Og så kører vi, så leger vi tit gemmeleg og fangeleg. Ved I, hvorfor de flærer på halv i dag, man ligger? Nej. Den fik jeg Paula. Det er fordi, at der er en dreng, eller en pige, jeg kan ikke huske, om det er en dreng eller en pige, fra 7. klasse. Han har mistet sin mor i dag. Så de flærer på halvt fra hans mor. Kom ud på Aula i dag. Men ja, det var man lige af skole. Ja. Så vi kæmpe skole. Og nu er vi snart hjemme, så vi ses. Vi ses. Nå, tøserne de er simpelthen, de har gået en tur, men de har jo bestilt boller i karry til aftensmål. Så det er det, vi starter på. Og de var så søde, de har lavet. Ja. Så har de dækket op med lys, og så har de bagt kage. Chokoladekage. Simpelthen så søde de to. Så vi går i gang med maden, og så venter vi på pigerne kommer hjem. Hallo. Så er der aftensmad i en popcornskål. Ja. Ris og bernæs, sagde jeg det? Ja. Boller i karry for Sørensen. Det er fordi, din livret er ris og bernæs jo. I aften skal efter aftensmad skal vi pakker en taske, og så skal vi ud i skuret. Hvad skal I have med i den taske der? Vi skal have bøger og puder til at sidde bag. Og en lommelygte? Ja, og en lommelygte. Og et telefon. Har I så bare tænkt jer at sidde ude i et skur? Ja, det er hyggeligt. I er godt klar over det der, jeg smider Lars ud, når han ikke har opført tårnet, ikke? Ja. Så får han lov til at gå i skur. Jeg kan lige passe på det ordet derude, fordi jeg ser, der er skidt derude i hjernen. Vi skal være derude hele aftenen, indtil vi skal i seng. Og vi må godt komme på toilettet, men vi må ikke være inde på værelset. Og I skal være længe op? Meget længe op. Yeah. Ja, for det er weekend, og vi skal sove længe i morgen. Og så har vi en overraskelse til jer i morgen jo. Hvad tid? Som I faktisk har hørt jo. Så lukkes her. Skærup Zoo, der er dyr i Skærup Zoo, hvor, altså, som du ikke kan se andre steder i zoologisk haver. Er der ulve? Måske. Det har vi set før, jo. Men altså, i Jylland, der er ulve i naturen. Ja. Ja. Og der er søst også ulve, eller der er sådan en skov, hvor der er hegn rundt om, hvor der er, så går hjorter. Hjorter? Ja, eller hvad det nu hedder. Hvor er henne, siger du? Her i Vejle. Det er dårdyr, ja. Ja. Det er rigtigt. Nede i dyrehaven. Ja. Nå, velbekomme. Tak. Hej. Vi skal ud i skuddet hjem lidt. Og vi har snacks med. Og telefoner og oplader og alt muligt med. Vi har også en forlængerledning. Og så har vi madras derude. Ja. Og hvad har I tænkt jer i skuret? Vi er op til kl. 4. Skal I være op til kl. 4 i nat? Ja, jeg tror stadig bare, at vi kan komme ind. Nej, fordi så bliver det løst. Så kan I aldrig nogensinde komme ind mere. Så er det godt, at jeg lyder her. Men I skal bare ud og hygge i jeres hule. Skal vi lige prøve at vise skuret? Der er meget rode. Ja. Er der rode? Mhm. Men I har vel ryddet op, hvis I skal være derude? Ja, vi har gjort plads. Ja, den er lidt stram, skat. Det er simpelthen det er vores depotskur til haveredskaber og papkasser, vi ikke har pakket ud endnu. Det skal vi ikke fortælle nogen. Så har I tænkt jer at sidde her? Ja. Og hygge? Ja. Nå? Vi tager puder med og... Ja. Nå, hyggeligt. Vi skal være varme, så vi har taget... Ja, I må altså ikke fryse, vel? Og jeg kan se, Maja, hun har allerede taget huen på. Den har jeg på altid. Nå, det er godt. Det er godt. Også i skolerne. Også i skolerne. Der er simpelthen mange skoler, hun går på.
Har du også hue på, når du sover? Ja, det er det. Børn. En gang, da jeg sov hjemme hos dem. Ja, så jeg var hue. Og vi har sovevandret derude, så vi ikke, bliver trætte. Ja, og det er flot, fordi det er sodavand uden sukker, I har fået. Det er Pepsi Max jo. Det er lige meget. Men I får chips og is og bolcher. Mm. Er der mere dernede? Ja. Nej, vi har noget her. Ej, men er det ikke også noget? Nå ja, I har selv købt alt muligt jo. Hvor har vi lagt det henne, Maja? Det ved jeg ikke. Nå, vi har været... Tyk gummier. I skal have puppets med ud, eller hvad? Mm. Vi skal have hele den der kasse. I har pakket hele værelset. Ja, nærmest. Er I ved at flytte fra os? Ja. Gør I det? Og så har vi også bamser med. Var de der boller i kaj, var det så slemt? Ja. Siden I flytter fra os? Nu kan vi så ikke finde slikposen. Men vi har også... Jo, ja, det kan jeg godt forstå i alt det rod her. Ja, vi har noget slik med og nogle sure ting og lidt marbu. Ja, men jeg synes også, jeg kan huske noget med, at... Hvad har mor her? Mor, hun har vist... En påskekage til dig, Maja. Må vi tage med? Ja. Åh, oh, jeg skal tage kage. Ja, så kan I tage en smørkniv med ud og skære over. Ja, ja. Det skal vi huske. Ej, jeg glemmer så meget til at... En smørkniv. Ikke en skarp kniv, skal bare en smørkniv. Ja. Yeah. Det er fint. Nå. Vi ses. Vi ses. Vi skal lige ind. Hej hej. Hej hej. Okay. Ikke nok med, at Maja hun er kommet for at overraske Malika, så har vi endnu en overraskelse til Malika. Det er Misha, hendes søster. Hun er faktisk på vej sammen med hendes kammerat Theo. Så hun kommer om 10 minutter. Og jeg har fået Maja og Malika til at gå ind på værelset, så de ikke ser, når de kommer. Det bliver en fed dag for Malika, det her. Men jeg filmer, når missionen kommer. Okay, de er her nu. De holder bare et stykke væk, fordi Malika hun har værelse ud til P-pladsen. Så hun ville kunne se billygterne, hvis det var, de kom. Så Theodor han holder et stykke væk, og så går de herhjem. Så de kommer lige om lidt. Kom, så kom, det er sikkert. Okay. Misha er kommet. Kom lige ud. Hej, Theodor. Hej, skat. Prøv at høre, den dag kunne bare ikke blive bedre for Malika, jo. Først Maja, og så Misha. Hej. Hej, skat. Ja, hvad laver jeg her? Hun har taget hele vejen for at sove her i nat, skat. Ja. Jeg skal virkelig tisse, du må ikke min blære, vel? Jeg skal virkelig tisse. Du skal lige over og hente din bil og sætte den ind på vores parkeringsplads. Hvor skal det sove? Maja, til sofaen. Prøv at høre, er det ikke bare den bedste dag, det her? Jo. Yay! Mor og Lars har godt vidst det. Det er kun dig, der kan vidste det. Maja vidste det også godt. Maja har også vidst det. Vidste du det godt? Ja, jeg har sagt... det er kun dig, der ikke har vidst det. Det er kun dig, der ikke har vidst det. Og vi har holdt et helt andet sted, bare så du ikke kunne høre bilen. Ja, og det var derfor, jeg har trukket ned i dine gardiner derinde, så du ikke kunne se lygterne, hvis det var, han kom ind her. Jeg skal også lige tisse. Vi skulle slet ikke mødes med naboen. Nej, jeg skal lige tisse, inden vi henter bilen. Ja. Men vi sover her til i morgen, og så mig og Theo, vi kører til København i morgen. Og så kommer jeg over hjem på lørdag, og så tager jeg ikke hjem igen. Fordi så er det her mit hjem, ikke? Også mig, siger Daisy. Også mig. Også mig. Var det ikke en god overraskelse? Jo. Nå. Jeg tisser du tydelighed. Ud af tis med dig. Nu vil vi lave slutvideo og slutte af for i dag. Det har været en sindssyg dag. Ja. En sindssyg rutsjebanetur en dag for dig, hva'? Ja, meget. Oven i maven. Du har både fået din bedste... Jeg er bange, der kommer mere. Der kommer ikke mere, skat. Det er god nattid snart. Ja. Eller ikke for jer, men så lige skal være vågen hele natten, siger I.
Men du har både fået din bedste veninde på besøg. Ja, ja, ja. Og du har fået din søster på besøg. Ja. Det er for vildt. Ja. Perfekt dag. Ja. Og i morgen skal vi også filme. Ja, for hvad skal I? Zoologisk have. Ja, det var det, jeg sagde. Mm. Det, jeg sagde. Vi tager en tøsetur, skulle jeg til at sige, sammen med far. Tøsetur med far i morgen. Så. Godnat! Godnat!